Se, jeg har jo flere gange været omkring det der med, at I, når man lige begynder på bogen og kun lige har læst prologen, så er det egentlig ikke specielt tydeligt, at det er Poul, der er hovedpersonen. Det finder man først ud af i første kapitel. Det har jeg jo været omkring flere gange. Men det sjove er jo, at i begyndelsen af første kapitel, der er det jo egentlig Sune, der træder i et centrum. Det er ham, der kan lave alle de her sjove lyde. Og ja, der kan man sige, der ser man igen ligesom Paul i en rolle, der ligner den, han har i prologen. Han er ligesom tilskueren. Altså i prologen, der er biver, der er praler, der er valgbog, der fortæller historie. Øh, Paul er ikke ret meget andet end en tilskuer, der lige sparker en, en enkelt bemærkning ind, hister her, eller kommer med en eller anden til for eksempel gaber og ser ud af vinduet. Og på samme måde, så er, har han også en lidt tilbagetrukken øh, rolle i begyndelsen af kapitel 1, hvor han jo er bare den, der griner af Sunes lyde. Han har den her tilskuerrolle. Eller i tilskueren i hvad man nu vil kalde det for. Og noget, man jo så kan begynde at overveje, det er, hvordan er det egentlig senere i bogen? Altså i de passager, hvor han helt tydeligt træder, træder frem som personen i centrum, og der er, ikke er tvivl om, at det er ham, der er hovedpersonen, og han også ligesom er den handlende og talende, er der så ikke alligevel et eller andet element af tilskueren i jagttageren på en eller anden måde? Når han sidder og har sine seksuelle fantasier, handler det ikke om, er, har de altså udover den her meget øh, selvpineriske øh, karakter, de har har de så ikke også en lettere voyeuristisk karakter. Handler det ikke meget om, at han skal kigge på et eller andet. Det handler det jo meget om. Og øh, selv der, hvor han sådan er lige ved og kaster så savnen over Philip, altså selv der. Øh, der er det vel det, det, det voyeuristiske element, der dominerer. Er Paul ikke øh, på en eller anden måde meget tilskuer til sit eget liv? Er han ikke meget en iagtager af tilværelsen? Er han ikke ligesom hele tiden den, der står foran et udstillingsvindue til en forretning og står der og trykker næsten imod ruden, uden at der rigtig sker særlig meget øh, med og for ham? Er han ikke den her tilskuer i agtager? Jeg stiller det op som et spørgsmål og, og, og opfordrer så bare til, at man kan prøve at overveje det. Øh, og, og siger ikke, at sådan er det, og det her det er ligesom et facit. Slet ikke. Det er en overvejelse, jeg stiller op som et spørgsmål og opfordrer til, at man øh, prøver at eftertænke.